Vi bliver godt klar til morgendagens fiskeri. Vi skal ud rigtig tidligt i morgen, så vi er ved at gøre stænger klar. Og jeg sidder her ved at lave rovnposer. Vi skal nemlig fiske med rovn. Det er pink rovn, som vi har lavet her. Dem har vi tænkt os at lokke laksene med i morgen. Jamen altså, først så fanger man jo en fisk, hvor man kan få rovn fra. Det her det er fra en pink laks, men det kunne også være fra en kongelaks eller fra en hundelaks. Og så, så dræner man det for vand. Får så meget vand ud af det, som man overhovedet kan. Og så farver man det med sådan her. Så er det kraftigt farvestof. Så det bliver lidt mere lyserødt. Jeg ved ikke, hvorfor det absolut skal være lyserødt, fordi meget rovn er jo helt orange. Men det er det, man gør. Og så har man sådan nogle filtposer her, eller sådan nogle fine små nogle her. Meget, meget tyndt net. Det kunne også være en nylonstrømpe, men den her, den her farve, den kan man få i orange og i rød og i pink. Og der ligger man simpelthen en lille klump æg på, som også lige har fået en lille smule af det der giftige borax, som konserverer det lidt, så holder de sig lidt længere. Og så tager man simpelthen lige og laver sådan en lille pose her. Tager en snor her, som er sådan noget spider-snor, en slags, som er meget elastisk, og som binder, selv når man ligesom snor det rundt om her, så ikke noget med knuder, men bare lige sådan. Sådan lunde. Og til sidst, så klipper vi dem her af. Sådan her. Så har vi sådan en lille pose, og den sætter vi i klemme op ved øjet af krogen. Og så fisker vi 15-20 cm over bunden i en pool, hvor vi lige så stille driver forbi og håber på, at det er lige præcis det, laksen vil have. Tidligt, vi skal ud og fiske. Skal vi, fordi at sølvlaksen er en sky laks, og den bider lige i lysningen om morgenen og i mørkningen om aftenen. Især når vandet er lidt klart, og der er mange fiskere ved floden. Derfor vil vi gerne stå ude ved fiskevandet, når det bliver lyst, eller lige når det lysner. Den første time der, det er den bedste. Den anden grund til det er, at hvis vi vil have de gode sport, så vi er fem mand, så skal der jo være plads til os, og nogle spots, de kan kun lige holde fem mand af dem, der er gode, og dem vi gerne vil sikre på, at vi får lige præcis den her morgen. Så derfor er kaffen over nu, og kaffen over. Toasteren er i gang. Toasteren er i gang. Æggen er næsten klar til at blive kogt, og bordet er dækket, så nu er det morgen i stedet, inden vi kører. Tidlig morgenstund. Det vil jeg sige. Så mangler du bare lige solopgangen. Nu er det bare forbi. Det er godt at hente mig ned herfra. Yeah.
altså ikke uden kaffe fra Bruno. Nej, det er det. Nu har kommet ind her. Jeg går i strøm den anden vej her. Så. Så har den af. Så er den af. Det var en fin bil. Velkommen til Canada. Og velkommen til Chilliwack. Vi er i British Columbia. Her skal vi fiske laks. Vancouver ligger 200 km til den ene side her. Vi er kørt lidt ind i landet. Vi er kørt op af det her store flodsystem, der hedder Fraser River. Et af de største flodsystemer i hele i Canada, og i hvert fald i British Columbia. Vi fisker meget over i det her flodsystem, der ligger herovre. Det hedder Vetter og Chilliwack River. Og vi bor faktisk lige der i et hus, 20 meter fra floden. Og vi har ca. 15-20 km til alt det fiskevand, vi gerne vil fiske i. Det vi fisker i Vetter og Chilliwack River, det er laks. Herover er der fire slags laks, vi kan fange. Den store af dem, det er kongelaksen. Det er en rigtig stor, meget kraftfuld laks. Og den er i sådan i snit mellem 8-12 kilo. Men den bliver altså helt op til nogen af 30 kilo. Så standardvægten, 8-10 kilo. Og du kan fange helt op til nogen af 30 kilo. Så er der sølvlaksen. Sølvlaksen, den minder lidt om den laks, vi kender derhjemme. Den er ikke helt lige så stor herover. Den bliver imellem 3-2 til 8 kilo i bedste fald herovre. Det er den bedste spisefisk, og det kanadierne, de elsker allermest at fange, fordi det er den, de spiser. Den er svær at fange, den er lidt sky, så den skal man helst fange tidligere om morgenen, eller lige når aften, den begynder at komme, og mørkningen begynder at komme, der er det der, du fanger den. Så er der hundelaksen, som er en drabelig fætter at se på. Den bliver mellem 6-12 kilo. Den spiser man heller ikke så meget, men man elsker at fange den. Den er sjov at fange. Og så er der pinklaksen, som kommer på ulige år, hver andet år herovre. Og den kommer der rigtig mange af. Den er sjov at fange på en enhånds fluestang. Den er kun imellem 1,5-4 kilo. Men der er rigtig mange af dem. Alle laks herovre, de dør, når de går op i floderne. Og alle laks er kendetegnet ved, at de egentlig er helt uinteresserede i at spise. Så de skal egentlig bare op til deres gødeplads, få gyt, og så dør de. Så de er helt uinteresserede i mad. Så hvis du skal fange dem, så skal du være meget præcis i dit fiskeri. Der er ikke nogen, der løber efter et blink eller efter en flue. Det er dig, der skal placere madingen lige foran fisken, og komme lige ned foran den. Eller så skal du fiske med noget mad, den er nødt til at tage. Men det skal også komme lige foran den. Og det er for eksempel, hvis man anvender rov. En af de rovnposer, som vi bandt i går. Den måde, vi monterer det på, er, at vi har bundet den traditionelle knude, hvor vi lige kan åbne med sådan et øje i toppen. Træk knuden ned. Så åbner jeg sådan et øje her. Her vil jeg sætte uld på, hvis det var uld, jeg fiskede med. Nu fisker jeg med rovn. Så sætter jeg lige rovnen ind i det her posen her ind. Og så klemmer jeg til. Og der går der selvfølgelig et par æg i stykker af, men det gør ikke så meget, fordi det giver duft. Og så er det godt sammen, og så sidder det sådan der nede i vandet. Og jeg tager 5 kilo tag på en 4 grad ned i tænden. Thank you.
teknikker, der er for at fiske, det er jo almindelige traditionelle stænger, men lidt kraftigere, fordi du kan ikke undgå andet end at komme i berøring med kongelaks. Det er både det er nogle 10 og 11 fod stænger, vi har liggende her. Ret kraftfulde. Og der er både et almindeligt fastbålhjul, som vi er vant til at bruge, men det skal være af rigtig høj kvalitet, for ellers kan man simpelthen ikke holde til at få en kongelaks på. Og så er der multiplikatorhjul herovre, som mange kender fra ABU-serien, ambassadørserien. Det er et rigtig godt hjul at anvende herovre. Det kan holde til de tæsk, laksene faktisk giver dig, især kongelaksene. Så er der fluegrad, enhåndsfluegrad. Det kan selvfølgelig bruges til lidt større fisk også, men det er jo især til de lidt mindre fisk, og det vil her være pinklaks, og så vil det være sølvlaks, vi anvender det til. Og så er der tohåndsfluestangen, som vi selvfølgelig anvender til chum og til kongelaks. Arven, det er et kapitel for sig. Da der er så stor konkurrence herover mellem de fire laksarter i floden om gydepladserne, så har de udviklet en form for kannibalisme. Det vil sige, at de spiser hinandens rovn. Det er jo en fordel for os, der vil fange dem. Fordi så fisker vi enten med rovn. Her er der noget rovn, der er pakket ind, så det kan holde lidt længere. Det fisker man 15 cm over bunden, for det er der, fisken står. Herover der har vi en rovnimitation. Det er en ægimitation, vil jeg kalde den, bare et enkelt æg. Det er noget uld, der er sat på inde i knuden, og det er faktisk ganske effektivt, især i stærkt strømmende vand. Og på fluen, jamen der er bunden en ægimitation. Det kunne også bare være en perle, der faktisk var her. Og det er ganske effektivt. Det er det, man fanger fiskene på i Canada og i Chilliwack og Weather River. Det er på ægimitationer. Og så kan du selvfølgelig også bruge traditionelle fluer. Alle laksarter hugger på fluer. Det er selvfølgelig forskellige mønstre og farver, som du anvender. Men du kan fange både pinklaks, hundelaks, kongelaks og sølvlaks på fluer. Så prøv endelig også det. Så vil jeg bare lige understrege, at der er rigtig mange laks herovre. Alle laksarter er enormt spændende at fange, og de har en vidt forskellig adfærd, og de går forskellige steder i floderne. Det er dig, der skal fange dem. Du kan ikke drive dig til dem. Du kan ikke bare smide ud og regne med, at der er nogen, der hopper på. Det gør de ikke. Det er dig, der skal få præsenteret din arv lige ned foran dem. Så kan jeg garantere dig for, at så fanger du fisk. Så tager jeg billeder. Han er godt nok flot. Så skal den op mod solen. Ja. Hallo, Billy. Altså, hvis man har den i hovedet, så er det nemmere at styre, altså.
Replenish my row. So you're not screwing around with blood and when you're getting rid of all the guts. Yeah. This is the nicest fish of the day, by far. By far. Vi tager op i udklækningsanstalten eller centralen i Chilliwack. Det gør vi altid, fordi heroppe der kan vi se, hvor mange laks der egentlig er i floden. De lukkes op i en kanal. Som man kan se her, så er det en naturlig kanal, som man har lavet til floden. Og der trækker laksen så op. Det vi ser her, det er en masse sølvlaks, som er på vej op her. Men der er også mange andre laks. Dem går vi over og kigger på nu her om lidt. Men først skal vi lige se, hvad det er, man gør her. Her har vi et overblik over, hvad det er, man gør heroppe i det her hatchery, som det hedder. Her producerer man 30.000 kongelaks, som bliver sat ud om året, 120.000 sølvlaks
100.000 hundelaks og 10.000 steelheads. Det er det, man som udgangspunkt gør. Udover det, så har man biologer på, som hele tiden tjekker om, hvad forholdene har været. Klimatisk, med regn, med flooding, som gør, at man hele tiden justerer i, hvor mange er det egentlig lige, man skal sætte ud. Det betyder, at man hele tiden prøver at bevare en konstant bestand af de laksetyper, man har, plus steelhead. Fordi det er så centralt for det økologiske system herovre. Nu går vi over og kigger på, hvordan sammensætningen er af laks i floden. Laksen lukkes ind i nogle kanaler, hvor man sorterer den ud fra, hvad det er for en art, og også ud fra, hvor store de er, og altså, hvad er det for nogen, man gerne vil bruge til opdræt. Det, man ser nede i det her, det jeg bruger det til, det er, at jeg kan se, hvad sammensætningen af arter er i floden, så jeg ved, hvad det er, jeg kan tage ned og fiske. Hvis man kigger ned her nu, så kan man se, at der er rigtig mange sølvlaks. Det er de lidt mørkere, lidt mindre fisk, og så er der nogle lidt lysere, men meget store fisk. Det er kongelaks. Så det, jeg kan se her, det er, at der er rigtig mange sølvlaks i floden, og der er rigtig mange kongelaks i floden. Så ved jeg, hvad det er, jeg kan fiske, når jeg står nede i floden. Så fortæller det mig noget om, hvad det er for noget agn, jeg skal bruge, hvor jeg skal fiske henne i floden. Lad mig understrege, at de fisk, vi ser i det her anlæg, det er vilde fisk, som kommer fra floden af, og det er kun en del af dem, ellers så de andre fortsætter på selve floden opad, men et lille udsnit af de fisk, der er i floden. Det er altså vilde fisk, dem tager man æggene fra af de bedste, og sæden fra de bedste hanner, og så laver man simpelthen fantastisk yngel, som man opdrætter i nogle damme over bagved og sætter ud i Chiliwackfloden. Så det er vilde fisk, man tager æggene fra, og det er vilde fisk, man sætter ud igen. Næsten. Det var alt for Fiskemagasinet, der har været på laksefiskeri i Canada. Husk, at der er meget mere om fiskeri på nettet, og vi naturligvis også er på Facebook. Vi ses en anden god gang her i Fiskemagasinet, eller ude ved en af de her skønne vande.